gerne vil indvise om en af de største mænd. Hans højhed vil vi prise, vi må ham meget for dem. I Frankrig var han greve, eller både Montpessart. Men tronen han ville have, så han drog hjemmefra. Ak, hvilken skæbne han i mit tørste, at blive kong Henrik den første. Han hedder Henri-Marie, Jean-André, men Henri var der ingen, der kunne sige, så vi kaldte ham blot for prins Henrik. Han blev gift med Margrethe, den yndigste pige, men lykken, den var flygtig, der var noget, hun havde glemt at sige. Og ak, hvilken skæbne han evigt tørste, at blive kong Henrik den første. Som årene de gik, gav man ham aldrig tronen. Men den største problematik var at ligge under for konen. Så er du født som greve, mærk dig disse ord. Du kan kun blive konge, hvis en dronning er din mor. Så ak, hvilken skæbne han evigt tørste, at blive kong Henrik den første. Ak, hvilken skæbne gudernes vilje, at kongen aldrig blev konge.